Velkommen alle sammen. Dejligt at se, der er så mange, der er mødt op her i dag, hvor vi skal have afholdt Kulturens Dag og de frivilliges marked, som foregår nede på IP Jacobsens Plads. Kom ned og kig til os. Men først og fremmest så vil jeg lige sige, det er jo noget nyt, at vi afholder det sammen med Kulturelt Samråd. Og så en ting mere, at vi har flyttet datoen frem til i dag, den 12. maj. Vi plejer at holde det den første lørdag i september, men nu synes vi, at vi skulle prøve med forårets varme, men jeg ved ikke, det kommer altså ikke lige i dag. Jeg vil lige fortælle, hvem der er med på de frivilliges marked. Det er Dansk Blindesamfund og AA Anonyme Alkoholikere og Frivillige Center og Selvhjælp Thisted og Ældresagen og Ældre Hjælper Ældre og Engårdens Venner og førtidspensionisterne Thy Mors, Gigtforeningen Thy Mors, Dansk Handicaporganisationer i Thisted og Børns Voksenvenner Thy Mors og Kræftens Bekæmpelse og Homestart. Og så er der Røde Korsforeningen og Lungeforeningen Thy Mors, Hanstholm Asylcenters Venner, og så er der Hjerneskadeforeningen Thy Mors og Diabetesforeningen, og så er der Foreningen for Bedre Hørelse og Netværkscaféen Thisted og Tjernobylforeningen. Og Tjernobylforeningen, de vil lave modopvisning her på scenen kl. 10:30, så der skal I være klar til at komme ned og se både unge og gamle gå modopvisning. Sådan et arrangement, det kan jo ikke afholdes uden, at der skal penge frem på bordet. Men vi er så heldige, os som har med de frivilliges marked at gøre, at vi har nogle utrolig gode sponsorer, som altid er klar til at give en hjælpende hånd. Og det er Føtex og Superbrusen, Guldbæren, Total Radio TV og Konpap, Thy Serviceudlejning i Hurup og 3F Thy Mors. Og så rosinen i pølsenden, som aldrig siger nej til os, det er Sparekassen Thy. Og så til slut vil jeg ønske alle en rigtig god dag. Sikke mange gode råd, man kan få sådan en formiddag her. Jeg vil ønske jer god formiddag og velkommen til Kulturens Dag. Kulturelt Samråd har under programmet Attraktive levevilkår i landdistrikterne, som I også ser på skiltene, modtaget midler fra Indenrigsministeriet, Land-, By- og Boligministeriet gennem LAG, Thy Mors og Thisted Kommune. Disse midler går til at knytte en foreningskonsulent, Peter Frost, som vi har her på scenen i dag, til samrådet og til at lave netværksskabende aktiviteter, netop for at forbedre levevilkårene i vores område, altså inden for Thisted Kommune. Nogle af disse aktiviteter kan være at øge kendskabet til kulturlivet hos så mange som muligt, og det er det, vi gør ved at lave Kulturens Dag. Her informeres, her skabes netværk mellem foreninger og de medvirkende, forhåbentlig til, at mange flere kunne tænke sig at deltage aktivt i de foreninger, der udstiller her i dag. Vi har også medlemmer blandt kulturelle institutioner, og de er blandt andet repræsenteret ved Thisted Bibliotek, Museet ved Thy og Vester Han Herred, Thisted Kirkes Menighedsråds musikudvalg, hvor drenge- og mandskoret hører under, og så Thisted Musikskole. Eksempler på samarbejde mellem institutioner og foreninger kan også ses i dag. Et andet eksempel på netværk er, at vi til denne her lejlighed har indledt et samarbejde med Frivillige Samråd, som Kirsten lige har gjort rede for. Og derfor så byder vi også jer velkommen til at besøge Frivilliges Marked. Bestyrelsen for Samrådet har sammen med foreningskonsulent Peter Frost, arkitekt Robert Mogensen og arkitekt Esben Bro fra Bygning og By og Bygning lagt et stort arbejde i, at denne dag skal blive en succes for alle vores medlemmer og til glæde for alle de besøgende. Da vi planlagde dagen, så var vi jo ikke klar over, at det blev hverken blæsevejr eller regnvejr.
Maj måned kan jo godt have nogle meget flotte dage. Vi vidste heller ikke, at Vestergade skulle graves op, og det har jo så givet lidt ændringer i programmet og standplaceringer, men det håber jeg, I alle sammen bærer over med. Flere sponsorer har medvirket til dagens gennemførelse, og det vil fremgå af det fremlagte materiale på samrådets servicestand, som er derovre. Peter Frost vil præsentere de aktiviteter, der skal foregå her på scenen i løbet af dagen, og orientere om, hvad der i øvrigt foregår på Kulturens Dag. Så må jeg slutte med endnu en gang at byde jer alle sammen hjertelig velkommen til at deltage på Kulturens Dag. Tak. Skøn kormusik under ledelse af dirigent Annette Bob Pedersen. Så velkommen til. Ja, vi er jo så altså Teutonerkoret. Jeg kalder mine hjælper frem her. Jeg har nemlig en bestyrelse bag mig. Fordi... Kom, Bent. Kom, Bent. Og en stærk bestyrelse bag mig. En stærk bestyrelse. Ja. Godt, vi er blevet udnævnt til en stærk bestyrelse. Som sagt, vi er Teutonerkoret, og vi har så fået lov til at åbne underholdningen, og det er vi glade for. Vi vil gerne lave lidt reklame for vores nye stykke Helvig, som skal løbe af staten her i sommer. Vi vil give nogle numre fra vores nye stykke af, og stykket, som handler om unge menneskers mulighed i 1800-tallet, sat op imod unge menneskers mulighed i dag. Det er skrevet af Sten Morier, og musikken den er komponeret af Erling Lindgren. Bagefter det, så vil vi give lidt fra vores gamle stykke, og det er så, hvad man hedder, det er Stærke Viljer, og det er Niels Stokholm, der har skrevet det. Jeg er ved at blive ældre, så hukommelsen er ved at svette. Det er stadigvæk Erling Lindgren, der har skrevet musikken. Og så synes jeg bare, at vi ligesom skal se at komme i gang. Jo, nogle af os, vi står sådan i, jeg er klædt lidt ud, og andre, de står i deres egen tøj. Det er altså ikke en fejl. Det er fordi, vi er som sagt fra 1800-tallet og så fra i dag. God fornøjelse. Under kasterne, flammerne, bål og
Det er noget andet. Ja, det er så. Jeg synes, det er alt for godt.
that I could tell you just how attracted you make me. But that would overload you. I hold back the truth. 'Cause